Så Maria, nu har vi snakket om forskellige måder, vi kan leve lidt sundere på. Men en ting, der er super vigtig for vores overordnede sundhed, det er søvn. Ja, lad os dykke lidt ind i, hvad søvn egentlig gør ved os. Vidste du, at i år 1900 blev der lavet en undersøgelse for, hvor meget folk de sov per nat? Og der fandt man faktisk ud af, at i gennemsnit der sov vi 9 timer per nat i år 1900. Der blev lavet en undersøgelse igen i år 2011, hvor de viste, at vi sover i gennemsnit 6 timer per nat. Hold da op, det var da en stor forskel. Ja, det er det faktisk. 3 timer til forskel. Og det er gennemsnittet, så det må jo betyde, at der er nogen, der sover meget mindre end 6 timer per nat. Og så er selvfølgelig nogen, der sover lidt over, ikke også? 6 timer, det er godt nok ikke meget, synes jeg. Jeg har i hvert fald brug for meget mere. Hvad med dig? 8. I hvert fald. Hvad sker der, hvis du ikke får sovet? Jeg går rigtig meget i køleskabet og søger energi, og så bliver jeg sådan let ked af det, og føler mig sådan dårligt tilpas egentlig, og bliver... Altså, jeg har det lidt som om, at min krop har tømmermænd. Ja. Og det giver egentlig meget god mening, fordi at det mens vi sover, at vores krop den producerer vores væksthormon, som gør som gør faktisk hele vores krop den genopbygger sig selv, mens vi sover. Og så gør det faktisk også, at vi får mere. Hvis vi så ikke får sovet nok, så producerer vi mere sulthormon. Det giver rigtig god mening, når man ikke får sovet ordentligt en nat, at så har man en større tendens til at spise mere eller overspise dagen efter. Så det er ikke for sjovt, det hedder beauty sleep? Nej, det er det i hvert fald ikke. Og det betyder jo så også, hvis man gerne vil have en sundere livsstil, eventuelt tabe sig lidt, så gør det rigtig svært, hvis vi ikke får sovet ordentligt om natten. Vigtigt! Ja, super vigtigt. Hvad siger du? Super vigtigt. Ja. Det kan være, der står et eller andet om... Ja, lad os finde ud af, hvad der står på nettet om søvn. Og hvorfor det er, at vi skal sove mere, helst mere end de 6 timer, som er gennemsnittet. Ja, hvordan vi sådan kan sove. Altså sådan, der må da også være en grund til, at vi sover så elendigt. Ja. Altså hvis gennemsnittet er så meget mindre. En af grundene er jo det, der hedder hypokretin. Som er et hormon, der bliver produceret i vores hjerne, som gør, at vi bliver vågne og får lyst til at spise og bevæge os. Og det bliver faktisk stimuleret af blåt lys fra ligesom vores mobiler og fjernsyn og andre ting. Så hvis vi sidder med dem foran os om aftenen, som der sikkert er mange, der har hørt, så får vi svært ved at falde i søvn. Og det er jo netop fordi, at vi producerer hypokretin, som gør, at vi faktisk får lyst til at holde os vågne. Så det havde man ikke i 1900-tallet. Nej, det havde man nemlig ikke. Det er det naturlige sollys, som gør, at vi producerer mere hypokretin. Okay. Om aftenen så er det så melatonin, det modsatte hormon, der gør os søvnige og får os lyst til at gå i seng og sove. Det bliver der produceret mere af, og det bliver mørkere udenfor. Og det er jo så det, vi modvirker ved at have det blå lys fra skærme. Så tror hjernen stadig, at det faktisk er lyst udenfor. Så vi påvirker vores egen søvn meget mere nu, end vi gjorde i gamle dage. Så det er derfor de der 2 timer før, at man helst skal slukke af det. Hvor mange timer det nu er? Helst et par timer, inden man går i seng, og man skal slukke for alt det blå lys. Eller så bruge sådan nogle, man kan jo købe briller og sådan noget. Blue light. Blue light. Ja, sådan nogle har jeg. Man ikke holder sig vågen i længere tid. Så er man i hvert fald sikker på, at det er de rigtige hormoner, der er aktive på de rigtige tidspunkter, som gør, at vi sover bedre, og vi får en god søvnrytme. Så søvn slanker? Ja, det gør det faktisk. Der er lavet en undersøgelse nemlig, som viser, hvis du tager 2 grupper mennesker, som træner det samme, og de spiser det samme, men den ene gruppe får ikke lov til at sove mere end 6 timer, den anden gruppe får lov til at sove 8 plus timer. Så den gruppe, der kun får lov til at sove maks 6 timer, de har svært ved at tabe sig i kropsfedtprocent. Kropsfedtmasse i kroppen. Så det vil egentlig sige, uanset hvor meget du prøver at træne og spise rigtigt, for at blive sundere og eventuelt tabe dig i fedtprocent, så hjælper det ikke så meget, hvis du ikke får sovet nok. Det er alligevel. Ja, det er da vildt. Og det tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der ikke lige tænker over. Og måske også mange, der føler sig lidt frustreret over, at jeg spiser helt vildt sundt, og jeg træner, hvorfor sker der så ikke noget med min vægt for eksempel? Og det kan netop være, fordi at man ikke får sovet nok. Så det er faktisk endnu vigtigere at starte med at få sovet ordentligt, og det skal helst være 8 timer eller plus 8 timer. Så du netop får produceret nok væksthormon og mindre sulthormon, som gør, at du så vil kunne leve sundere og få en sundere livsstil og få alle de positive følger af at spise sundt og at træne.
dem får du ikke rigtigt, hvis du ikke får sovet nok alligevel. Så det er en god idé at starte med søvnen, hvis du vil lave en livsstilsændring. Et rigtig godt råd er at gå i seng og stå op på samme tid hver dag. Også i weekenderne. Ja. Og prøv at se, at man kan få 8 timer minimum hver eneste nat. Ja, og så er det også en god idé at undgå for meget koffein og alkohol. Ja. Prøv at sove i et mørkt rum, eventuelt lidt køligt om natten. Ja, og så sluk for din mobil eller blåt lys, i hvert fald 2 timer før du skal i seng. Ja. At være fysisk aktiv gør også, at vi sover bedre om natten. Så det er altid en ekstra god idé. Måske gå en tur efter aftensmad, så er man også nemmere ved at fordøje sin aftensmad, hvis man har haft en stor aftensmad. Så sover man lidt bedre. Godnat og sov godt.